Hej YouTube, og velkommen til min Let's Play Pro Cycling Manager 2011. Altså, ja, Pro Cycling Manager 2011, som jeg lige har startet på. Og jeg vil lige starte med at vise min trup. Nu går jeg lige noget skal. Sådan. Okay, så starter vi. Min primære mål, det vil nok være Tour de France, Vuelta a España og Giro d'Italia. Hvis jeg altså kan få licensen til det, eller hvad det hedder, wildcardet til det. Og mit hold, det hedder Team Intersport. Det var bare lige noget, jeg kom på. Her har vi vores klassementrytter, tror jeg nok det bliver. Det bliver Denis Menchov, eller Menchov. Og så har vi Janis Brajkovic, som skal sådan også køre bjergene, men også skal køre tidskørsel. Så har vi John Gadre, som også skal køre bjerg. Når kommer til at hjælpe Denis Menchov. Så her har vi Peter Sagan, som nok sådan skal køre sprint, eller skal sprinte efter nogle sejre. Og Juan José Haedo, som nok også bare kommer til at skulle sprinte efter nogle etapesejre. Robbie McEwen er en sprinter også, som jeg også kommer til at bruge. Ja, det. Jakob Fuglsang, som også skal bruges op i bjergene, og også kan køre en god tidskørsel. Det jeg har nok flest bjergrytter, fordi det er jo sådan, jeg vil helst gerne vinde Tour de France og alle de der store løb. Så har vi Nicky Sørensen, som sådan skal være med, som også godt kan følge med op i bjergene, nok ikke lige den bedste, men den kan godt. Og ja, vi er et dansk hold, derfor vi er så mange danskere. Så har vi Gustav Larsson, som kommer til sådan på bjerge, og han bliver nok mest vigtig i sådan tidskørslerne. Chris Anker Sørensen, som vi kommer til at bruge i bjergene. Og så har vi Alex Rasmussen, som er kommet med til at køre enkeltstart af tidskørselen, men også sprint. Kan også køre. Så har vi Lars Ytting Bak, som sådan tidskørsel og som sådan skal arbejde hårdt for holdet. Så har vi Robert Kieselowski, ved jeg ikke helt, skal sådan op i bjergene også. Og så Andrej Krajickin, tror jeg det er. Som nok er sådan, ikke kommer sådan til at få den helt store betydning, men også kommer til at skulle arbejde meget hårdt for holdet. Og så der har vi så Brian Vandborg, som sådan en meget god rytter, som også kommer til at skulle hjælpe rigtig meget, eller kommer til at skulle hjælpe holdet rigtig meget. Og så har vi så nogle talenter hernede, fra Erling Lindholm til Mikko Tanguki, tror jeg det. Det er sådan nogle talenter, som jeg har fundet. Så skal vi lige se sponsorerne. Jeg ved godt mit budget, men det er jo sådan, så jeg synes heller ikke, jeg har lavet sådan et oversygt hold, som man kunne lave. Okay, de vil have, at vi får, eller deres mål er pointkonkurrencen Santos Tour Down Under, top 5 i Paris-Nice, etapesejre eller sejre i Tirreno Adriatico, og så vi slutter i top 5 Milano Sanremo, og top 5 i Vuelta Ciclista al País Vasco, tror jeg det er. Ved det ikke. Okay, det var så det. Så skal vi sende dem på en træningslejr. Det bliver nok bare her Frankrig. Alle rytterne, og vi har ikke nogen australier. Jo, vent, vi har Robbie McEwen, tror jeg vi har. Jo, han er australier, så han kommer til at køre de australske mesterskaber. Så han kommer ikke med på træningslejren. Så. Jeg vil nok ikke foregå så meget den her episode, fordi det er bare, ja, det er jo bare lige sådan velkomstsnak.
sådan det første. Jeg vil ikke rigtig køre de australske mesterskaber. Det første løb jeg nok vil køre, det bliver nok Santos Tour Down Under, hvis jeg kan få et wildcard til det. Og det bliver med wildcard. Okay, vi starter lige med det nemme først. Der var ikke noget særligt at bemærke. Jeg tager det bare igen. De siger jo selv og roligt i gang, rytterne. Og der var heller ikke noget særligt at bemærke der. Vi sætter tempoet lidt højere. Og gårdsagen foran, det var Denis Menchov og Peter Sagan, der ikke havde problemer. Men ellers var der ikke noget særligt at bemærke. Og der var der ikke rigtig nogen, der havde problemer, men der var heller ikke nogen, der havde det alt for lidt. Flere nye e-mails. Wildcard, der er 9 hold, der har sendt anmodning om at få wildcard. Der var ikke nogen rytter, der havde problemer i går. Nu bliver tempoet så lidt højere op, så det kan godt være, at der er nogen, der får lidt problemer nu. Måske er de unge ryttere. Men så Menchov er i hvert fald i form. Og han havde heller ikke problemer i går. Peter Sagan er også i form. I går var det Peter Sagan, der ikke havde problemer. Okay, vi tager den svære. Jeg tror nok, der er et par stykker, der får problemer nu. Nå ja. Jeg vil ikke køre det her løb, fordi jeg er ikke sådan så vild med kun at skulle køre med én rytter. Og dem lader vi bare simulationer. Det var Matthew Hayman, som vandt de australske mesterskaber fra Sky. Gårdsagens rapporter er altså Brian Vanbro, Frank Cejudo, Alex Rasmussen og Bjørn Holmark havde problemer i går. Vi snart tempoet blev sat i vejret i går. Der kan vi så sige, at resultatet Kalle Evans blev på en anden plads. Vi tager det nemme. Jeg håber virkelig, vi får det der wildcard til Santos Tour Down Under. Og går var der ikke så noget særligt opmærkt. Nu tager vi lidt det nemme. Og sådan stille og roligt at variere tempoet. Yes, vi fik det. Træningslejren slut. Der var ikke noget særligt bemærket i går. Og vi er glade for at kunne tildele dig wildcard til Santos Tour Down Under. Det her, det er nok sådan mest for sprinterne, det her. Det her løb. Jeg skal lige se min kalender. Jeg tror ikke, jeg vil køre det der lidt Tour de Langkawi. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Så er der altså meget andet at sige. Vi simulerer lige hen til den første etape af Santos Tour Down Under, og så vil jeg nok sige, at det var det for den her episode, eller part. Og jeg sletter også lige min mails. Og godt, der sker ikke rigtig noget her i starten. Så vil jeg nok sige, det var alt for nu. Vi ses i næste episode /part. Ja, det ved jeg ikke, hvad jeg kalder det for, men ja, vi ses.